Helle bor fast på Samsø. Om sommeren sælger hun frozen yoghurt fra dette hyggelige lille sted. Samsø frozen yoghurt. Hvad er det for noget? Samsø, fordi jeg elsker Samsø meget højt. Frozen yoghurt er det noget af det bedste, man kan putte ind i munden. Jeg har lavet et nyt koncept, hvor jeg laver det på en meget fin italiensk yoghurt og dansk økologisk skummælk. Ja. Så det er fedtfattigt, det er kaloriefattigt, det er sundt, og det smager rigtig godt. Du arbejder med det her, men nu kan man så sige at lave sådan noget. Jeg kan godt forstå det, hvis man har lavet det i Aarhus. Ja. Men at lave det på Samsø, det forstår jeg ikke. Hvad er baggrunden for, at du ihærdigt starter sådan noget op på Samsø og ikke i en by som Aarhus? Fordi jeg vil leve, jeg vil dø på min lysegrønne ø. Så derfor har jeg gjort det, fordi jeg elsker at være på Samsø. Ja. Og jeg vil gerne blive herover, og derfor har jeg kastet mig med det her. Så det er sådan et projekt, et livsprojekt? Det er det, og det er nogle ting, jeg tror på. Jeg har min frozen yoghurt, min slow juice, og mine smoothies, og mine små, søde italienske godbidder. Og det er altså, det hele det er anderledes end det, man normalt har oplevet, kan man sige. Ja. Det er fremtiden nu. Hvad er det, bortset fra, at du nu specialiserer dig på de her ting, hvad er det, der er så specielt ved Samsø? Samsø er magisk. Samsø er ren magi. Den er smuk om sommeren, når der er fyldt med smukke mennesker og turister. Og den er smuk om vinteren, når min hund og mig kan gå en tur i 3 timer, uden at møde et levende øje. Samsø er rigtig smuk. Den er, luften er ren. Det er rent og fint. Det er meget smukt. Nu sagde du, det var vigtigt for dig at have hunden ved siden af. Hvorfor det? Fordi jeg elsker min hund meget højt, og hun er en del af det her også. Hun er med på alle mine brochurer, det er mit lille barn. Så Johanne hun tager imod kunder, når de kommer her. Det er hende, der styrer det. Det er hendes udenfor, og det er mit indenfor. Så hun er tjeneren? Hun er chefen. Hun er chefen? Hun er chef. Hun er chef. Du har jo lavet noget helt andet, før du startede her. Ja. Hvad var det? Ja, men jeg har boet i Italien i mange, mange år, og jeg er advokatsekretær og har arbejdet i bank. I Italien, som i juridisk afdeling, som advokatsekretær. Og så har jeg arbejdet i en arbejdsgiverforening, da jeg kom hjem til Danmark. Også som advokatsekretær. Og så flyttede jeg så til Samsø, og der er ikke brug for ret mange advokatsekretærer her. Så for at blive over på øen, så valgte jeg at investere mine penge i det her. Men der er jo stor forskel på at være advokatsekretær, bo i Italien, og så pludselig være placeret på Samsø med Samsø Frozen Yoghurt. Ja, men det her bliver nok også måske et nyt navn, og så kommer det måske til at hedde Little Italy. Hvem ved? Hvem ved? For det er... Jeg tiltrækker en masse smukke mennesker fra hele verden, og de kommer, og jeg har det rigtig rart. Så måske, at det bliver det undernavn Little Italy. Det er der mange, der har sagt. Så lad os se. Det er en international lille biks, jeg har her på Samsø.